Hej René, tak for lektionen i går. Her får du lige en video, som fortæller, hvad du skal øve dig på. Først og fremmest så retter vi lidt i opstillingen. Numsen er relativt langt tilbage i forhold til hælen, og jeg kunne godt tænke mig, at du fornemmede, at den var mere i den her retning, og at du samtidig rejser dig op, specielt i den nederste del af ryggen. Og det skal gerne hjælpe med at få skaftet højere op. Det er et 9'eren, du står med på det her tidspunkt, og lejet på den vil passe bedre til, at hænderne er heroppe. Så jeg vil bede dig om at skubbe numsen ind under dig selv, rejse dig lidt mere op som det første. Godt, når du så laver tilbagesvingen her, A'eren er det første, B'eren er det sidste, så kan vi se, at hovedet er gået relativt meget nedad, og venstre arm er meget begrænset i forhold til, hvor meget den kan få lov til at komme tilbage over på A'eren. Du må ikke bare bøje armene for at komme længere tilbage, du skal ændre kropspositionen. Så det du har gjort over på A'eren her, det er, at du har bøjet kroppen til venstre, som du skal, men du har holdt en foroverbøjning samtidig, og det betyder, at dit hoved er gået fra at være cirka heroppe, til at gå ud mod højre og nedad. Og det jeg godt kunne tænke mig, at du føler, det er, at dit hoved i tilbagesvingen bevæger sig opad og i den her retning. Det er ikke det, det skal gøre, men det er det, du skal føle. Og det bør give dig mulighed for at få en hældning op langs venstre side af kroppen her, som er markant mindre, end den er herovre. Når hældningen er så voldsom, som den er herovre på A'eren, så får du rigtig svært ved at få venstre arm langt nok tilbage og langt nok indad. Som i sidste ende gør, at du er sat op til at slå i jorden før bolden, medmindre du rejser dig op og udløser håndledene forkert. Så fornemmelsen af at få brystkassen til at pege opad i den her vej her, eller at hovedet går opad og hen imod målet den her vej, vil hjælpe dig til at få venstre arm indad og opad. Og jeg håber på, at det kan hjælpe dig med at slippe fra dem, hvor du rammer jorden først. Så sagde jeg en anden ting til dig også, og det var, at jeg godt kunne tænke mig, at du følte, at du roterede lidt mere i benene, sådan så du fik venstre ben til at stå mere skråt, ligesom på B'eren over, i stedet for relativt lige op, som på A'eren. Og det eneste, det sætter dig op til, det er bare at hjælpe med at svinge mere indenfra ud i den her retning. God fornøjelse med det, og så glæder jeg mig til at høre, hvordan det går.